Hej! Velkommen til den nye kanal her i Danmark, der hedder Blomstervandens Venner. Jeg har lige anskaffet mig så et kamera her i dag, fordi jeg synes, jeg har haft en idé med, at jeg kunne tænke mig at vise nogle små videoer, så jeg kan give jer nogle idéer til, hvordan man kan lige lave sin egen dekoration, hvordan man lige kan indrette noget, hvordan man kan lige lave en lille krukke-idé ud til haven. Det kan være alt muligt, jeg vil bruge det her kamera her til. Så hvis I er medlem af Blomstervandens Venner, så vil I få sådan en film her, måske 1 eller 2 gange om ugen, i hvert fald 1 gang om ugen, så der vil komme en ugeidé hver uge, som der kan give jer nogle idéer til, hvordan I selv kan lave noget af det. Fordi jeg købte det her kamera her, er simpelthen fordi jeg har haft ringet til DR, og jeg har haft ringet til TV2. Jeg har haft ringet til TV MidtVest. Jamen jeg har lige før jeg har haft ringet til CNN. Og jeg vil så gerne lave et tv-program, eller være med i morgen-tv, eller være med i aften-tv, fordi jeg synes, jeg kunne være så hyggelig sammen med de værter, og fordi jeg synes, jeg kunne sprede så meget kreativitet og glæde ud i den danske verden. Men jeg har ikke hørt noget. Så nu er min plan, at jeg udkonkurrerer DR1 og TV2 og CNN med min egen lille kamera her. Fordi det eneste, jeg har hørt, det er, at vi putter der lige i en mappe, og så gemmer vi der lige, og ved du hvad? Johnny Haugaard putter man skismæk ind i en mappe. I har Johnny Haugaard her. Jeg er 35 år. Jeg er blomstermand. Jeg er dekoratør. Jeg laver messestanden. Jeg indretter butikker. Jeg hjælper butikker til, hvordan de kan skabe noget mere salg. Jeg hjælper også butikker til, hvordan man kan guide dem igennem til, at kunden kan få en bedre oplevelse i butikken. Jeg skaber glæde. Jeg er ude og lave demoer, hvor der sidder 50-100 mand, kvinder som regel, og sidder og kigger på, at jeg står og laver nogle dekorationer for dem til at grine, have en glad og en fornøjelig aften. Jeg laver simpelthen alt, der gør mig glad, og jeg laver alt det, jeg kan mærke, der gør andre glade, for jeg elsker at høre, når folk de griner. Jeg elsker, når folk de smiler, og der er ikke noget bedre end at smile. Så fremover, for dem, der har lyst, kommer der selvfølgelig en lille film hver uge med ugens dekoration, og hvad ellers jeg finder på at lave. Dem, der ikke har lyst til at se det her, skal selvfølgelig bare lade være med at trykke på play, for det drejer sig selvfølgelig rigtig meget om mig, og hvad jeg render rundt og laver. Fordi jeg synes, det er så spændende, det jeg laver, og jeg synes, at alle andre også skal se, hvor fantastisk det er, alt det jeg laver. Så følg med her på Blomstermandens Venner hver uge. Der kommer en film lige pludselig. Som regel hver mandag vil komme ind med ugens dekoration. Og jeg glæder mig til at, jeg kan ikke lige få dem sige, at jeg kan se jer, men jeg glæder mig i hvert fald til at få nogle af jeres kommentarer. Skriv helst kun noget sødt. Jeg kan næsten ikke tåle at få kritik. Så, men jeg glæder mig selvfølgelig. Kan I have det rigtig godt. Og vi ses. Hej hej.